Jeg hedder Mikkel Bæk. Jeg er kreativ direktør i Readia. Det vigtigste, jeg har lært om UX i den tid, jeg har beskæftiget mig med det her, det er en grundlæggende ting. Tro på dine mavefornemmelser. Altså, UX er på mange måder sådan et felt, der ikke rigtig... Altså, der er mange meninger om det, men der er ikke rigtig nogen, der kan sige præcis, hvad er det egentlig, der går ud på at være UX'er. Og hvornår er det, man skal vælge at gå den ene eller anden retning. Det er også derfor, det er svært det her med at få det implementeret. Men dem, der kan det, det er dem, der følger mavefornemmelsen på de rigtige tidspunkter. Altså, og det giver dig sådan lidt et hokus pokus. Altså, måske er det også det, måske er det med til at bidrage til det der hokus pokus, hvis det på en eller anden måde har. Men jeg tror virkelig meget på det. Altså, nogle gange så ved jeg bare, at den er der, og så ved jeg bare, at jeg skal gå efter det. Jeg tror, at UX kommer til at bevæge sig rigtig meget i retning af hele det fænomen, der hedder Internet of Things. Det her med at bygge teknologi ind i alle mulige dimser og koble dem på nettet. Vi ser en hel masse, altså der vil komme en oceaner af nye produkter, som man ikke har set før. Og det er bare en eksplosion, der er sådan lige så stille er ved at komme i gang nu her, og som vil eksplodere helt vildt de næste par år. Og der er der især brug for, at der er nogen, der designer oplevelse, og ikke kun formgiver tingene, ikke kun får tingene til at virke, men designer den oplevelse, der. Jeg tror, det vigtigste for en UX'er, det er ikke kun én bestemt ting. Det er at have et åbent blik for rigtig mange forskellige muligheder. Altså have sådan et mangefacetteret blik, og ikke gå med skyklapper, og se muligheder, og interessere sig. Altså, jeg tror, nysgerrighed er måske en af de væsentligste egenskaber for en UX'er. Hvis man ikke er nysgerrig på tingene, så opdager man ikke, hvad det er for nogle muligheder, der ligger gennem i det.